det her, det er så vores allerstørste forelæsning i salen ved navn Store UP1. Vi kalder den det, fordi den er stor, og den ligger på Universitetsparken 1. Det her, det er simpelthen det akademiske samlingspunkt for hele DIGO. Det er her, hvor vi har de fleste forelæsninger, og det er også her, hvor at vores kære revys spilles en gang om året. Elsker det. Og i højkulturelt sprog, så kalder vi det Store Knirke. Hvorfor? Fordi at det her velbalancerede træ, det er sgu det lidt til den knirkende side. Men man lærer at leve med det.